Denne video præsenteres af Checkin.dk. Jonas, vores bruger på Facebook, som vi har rigtig mange af, har stillet nogle spørgsmål til dig personligt, som du ønsker, at du skal svare på. Det første spørgsmål lyder: hvordan ser du chancerne for en oprykning, og føler du, at holdet står stærkere efter det overståede transfervindue? Jamen, jeg vil sige, at chancen for oprykning er jo rigtig, rigtig store. Det er det jo, fordi vi har en god trup, og fordi at vi har spillet noget godt fodbold. Og vi skal selvfølgelig også gå efter det. Jeg synes, at det bliver spændende nu at se det næste stykke tid her, specielt hernede på træningslejren, hvordan vi får de nye i truppen kørt ind på holdet. Og så vil det give rigtig, rigtig mange svar på, om vi kan have lige så stærk en start 11'er, som vi havde i efteråret. Allerede nu kan jeg se, at det er meget, meget tydeligt, at vi har fået en stærkere trup, og at vi har en trup, som giver hinanden rigtig meget, både til træning, men også uden for banen. Så på den måde er jeg rigtig, rigtig glad for den trup, vi har fået sammensat, og ja, jeg synes, vi er kommet stærkere ud af transfervinduet. Det lyder godt. Så er der et spørgsmål fra en bruger, der skriver: tror du på, at din trup, som den er nu, vil kunne klare sig i Superligaen? Ja, det er svært at svare på. Altså, det, som jeg også har sagt før, og også gerne vil gentage, altså, det er en lidt anden type fodbold, der bliver spillet i Superligaen, end der bliver spillet i første division, hvor at det måske nogle gange er lidt mere fysisk præget i første division, end der er i Superligaen. Og der skal vi måske have lagt vores spil en lille smule om, skulle det ske. Men rent taktisk og sådan på den måde at tænke frem til Superligaen, hvordan vi skal spille det, det har jeg ikke gjort mig det rigtig store tanker om endnu. Men jeg vil sige, at spiller for spiller, synes jeg, at jeg ser rigtig mange af de spillere, jeg har i min trup, også som potentielle til at kunne tage skridtet op og spille i en række højere. Så ligesom jeg nok vil have sagt, også selvom vi skulle spille en sæson mere i første division, så skal vi altid gå forstærket ud af de transfervinduer, vi går ind i, og det skulle vi eventuelt også gøre, hvis vi skal i et transfervindue hen imod et Superliga efterår. Men jeg er helt sikker på, at hver enkelt spiller, som de står derinde, godt vil kunne spille med i Superligaen. Men vi skal også gerne kunne præge nogle kampe ind imellem. Vi skal også gerne kunne mere end bare spille med. Så det kan godt være, at vi skal ud og have forstærket truppen en lille smule. Men det er ikke sådan, at der er nogen fra den nuværende trup, jeg ikke tænker, kan være med i det projekt, at skulle det ske. Så jeg er meget, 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 meget godt tilfreds med den trup, jeg har nu, og vil også tro på dem i en eventuel Superliga. Jamen, så har du jo næsten også svaret på det næste spørgsmål, som lyder: er der nogle pladser, der skal forbedres, hvis I rykker op, og har du nogle spillere i tankerne? Ja, nej, jeg har ikke nogen bestemte spillere i tankerne. Det er sådan rigtig tit, hvordan sådan et transfervindue det udformer sig. Det er lidt med, hvad der er til rådighed rundt omkring på markedet, og så skal det helst passe sammen med, hvilke pladser vi gerne vil have fyldt ud. Men jeg må sige, at som decideret angriber, som den eneste angriber, vi har, altså der er det sådan vildsomt. Ellers så er alle andre spillere, der også har spillet og kan spille vores angriberplads, det er enten kantspillere eller midtbanespillere. Og lige præcis på den position kunne det være fint at have sådan, at hvis nu Vilsum skulle blive skadet, eller få karantæne, eller trænger til en pause, eller måske har et formdyk, eller hvad det nu kan være, så kunne det være rigtig fint at have et alternativ der. Men ellers så synes jeg, at vi er rigtig, rigtig godt besat rundt omkring på banen. Så hvis jeg sådan skulle have et eneste ønske opfyldt, hvis vi skal forstærkes, også hen imod et nyt transfervindue, selvom vi nu lige er gået ud af et, jamen, så skulle det være på angriberpladsen. Jamen, det er jo så samtidig et godt oplæg til det næste spørgsmål, fordi vi har en bruger, der skriver: kunne du finde på at lave en ny holdformation efter Fisker er væk, og for eksempel spille med to angriber? Ja, det kunne jeg godt. Altså, det ligger ikke langt fra vores måde at tænke på i øjeblikket. Nu, når vi er hernede i træningslejren, så skal det også bruges til at eksperimentere. Vi skal bruge tiden på at finde ud af, jamen, hvad er det, der gør vores hold allerbedst? Og er det at spille med to angriber? Er det at spille med én angriber? Er det at spille med høje kanter, som vi nogle gange spiller med tre angriber? Og hvordan er det kan komme til at lykkes?
det er nu ikke lige det, at fisker er forsvundet. Altså fisker havde nogle kvaliteter i at gå ind i banen og få bolden og komme ind med det og få nogle spillere med. Det har vi rigtig mange andre spillere, der også kan. Så det er nu ikke fordi, at fisker er væk, at vi, men det er simpelthen fordi, at vi er nødt til også at have flere strenge at spille på. For når man er tophold, og man er et hold, der ligger til oprykning, så er der rigtig mange, der prøver at kigge ind over skuldrene og se, hvad er det egentlig, at Hobro gør, siden de kan ligge der. Og der kan det ikke nytte noget, at vi kun har en eller to strenge at spille på. Der er vi nødt til at have flere måder at gøre tingene på. Og det kigger vi hele tiden efter, og det skal heller ikke være nogen hemmelighed, at vi arbejder på en ny måde at bygge spillet op på hernede fra Tyrkiet. Fordi vi er simpelthen nødt til en gang imellem at forny os. Det er ikke sådan, at vi skal lave helt nye opspilsmønstre, og vi er nødt til at opfinde en dyb tallerken forfra. Men vi er nødt til også at kunne have nogle relationelle tanker på holdet, som gør, at vi også kan spille op på andre måder, end den måde, vi har været vant til at se os i efteråret. Så har vi et spørgsmål, der relaterer sig til indledningen af sæsonen. Og det hedder, kan I blive med at vinde kampe, og hvordan ser du de første par kampe? Jamen selvfølgelig kan vi blive ved med at vinde kampe. Altså, vi har et rigtig, rigtig godt fodboldhold, og når jeg ser det op imod de modstandere, vi har været op imod hele efteråret, jamen så har jeg ikke på noget tidspunkt tænkt, at jamen, den her kamp, den kan vi simpelthen ikke vinde. Så selvfølgelig kan vi blive ved med at vinde kampe, og jeg er godt klar over, at det er sådan noget med, at man rider lidt på en bølge, og at man har... eller vi har haft en fantastisk rygstød i, at vi har haft en masse kampe i træk med sejre og med gode præstationer. Men jeg har sådan den filosofi, at vi skal forsøge at forfølge den der sejr. Vi skal forsøge at forfølge det held, forfølge den mulighed, der ligger i, at komme tilbage i en kamp, skulle man være kommet bagud, eller skulle man være kommet lidt skidt i gang, jamen, så må vi forsøge at arbejde os op derfra, hvor vi er. Og det tror jeg, at en stor del af det, som har gjort, at vi har været gode i det her år, det er, at drengene virkelig har taget det til sig ind på banen og har virkelig troet på det. Jamen til sidste fløjt, det vil vi set flere eksempler på i den her halvsæson, vi lige er gået ud af. Så jeg tror rigtig, rigtig meget på stadigvæk, at vi kan vinde kampe. Og om det så er kampe nok til så at gå hele vejen, jamen det vil så vise sig. Men jeg har en sjov nok, når vi er i Tyrkiet, en tyrker tro på, at vi nok skal vinde de kampe, der skal til. Et sidste spørgsmål, det går lidt omkring vores fanklub, og det har ikke været nogen hemmelighed, at det har været svært for klubben og fansen omkring klubben at mobilisere den rigtige opbakning. Og der bliver spurgt, at vi kommer til at gøre mere for fans i supportklubben hidtil. Jamen, vi vil rigtig gerne gøre meget for vores fans og vores supporter. Jeg og vi og klubben ved, at det at have fans og have supporter, det er en stor del af det at have et fodboldhold og have en fodboldvirksomhed, uden det skal lyde som om, at det her det er en virksomhed, for vi er stadigvæk en klub. Og det er også derfor, at vi jo ikke har ansat en til ligesom at kunne tage os af vores supporter. Men vi vil rigtig gerne stille op til møder med fanklubben. Vi vil rigtig gerne fortælle om vores trup. Vi vil rigtig gerne mødes med de fans, som er her i Hobro. Jeg vil sige, at jeg synes, at den måde, som vi så, at det voksede i kraft af, at vi fik bedre og bedre resultater her hen over efteråret, jamen, det var rigtig, rigtig, rigtig fedt at se. Og det er jo sådan, man bliver helt varm indeni, når man kunne se, at der var flere og flere, der havde iklædt sig den gule trøje og havde lavet banner og stod derude og råbte ens navn. Og man kan bare se og mærke på spillerne også, at de bliver bare lige 2 centimeter højere inde på banen og får mere energi og gejst, når det er, man kan høre, at der er nogen, der holder med en. Så vi vil gerne gøre rigtig, rigtig meget for vores fans, men vi er nødt til at lave det i et samarbejde. Vi vil rigtig gerne høre lidt om, hvad det er, at der er muligheder for, hvordan vi kan mødes. Hvordan det er, at fans nu havde tænkt sig, at det skulle være, at vi skulle gøre det. Fordi vi vil som sagt rigtig gerne, og vi skal egentlig bare have nogle ting op og stå. Og det kunne for eksempel være, at nogle af de skadede spillere, eller nogle af de spillere, som ikke er med i truppen til en eller anden given kamp, jamen de kan komme over til fanklubben og fortælle lidt om, hvad der er sket i klubben det sidste stykke tid. Det kunne være et tiltag. Et andet tiltag kunne være, at fanklubben kan komme og besøge os til en afsluttende træning, gøre et eller andet, hvor vi kan være fælles om noget. Så
Det vil vi rigtig, rigtig gerne. Så det er endelig bare til fansene derude at komme og spørge os og ja, hive fat i os, fordi vi vil rigtig, rigtig gerne ja, og vi ved, at I gerne vil os. Så det er bare om at få det match til at gå op i en højere enhed. Det lyder rigtig godt. Vi siger tak og held og lykke med sæsonen.